tur en anden gang. Ja. Der er tid nok. Så kan vi være næste gang, så kan vi tage hende med. Ja. Så han kan komme ned og se Storebæltsbroen en anden gang. Fra en helt anden vinkel. Der er masser af chikaner her i Korsør, skal lige tilføje. Ikke så det? Nej, jo. Og så er det altså lidt svært at holde hånden stille. Det må I overleve. Må og skal. Kører vi lige over på Sør Fjord. Lidt spooky, men den havde vi så ikke lige regnet med. Havde vi? Nej. Nej. Så er der også noget, der hedder glasværket. Jeg ved, hvad de laver derinde. Udover at de selvfølgelig laver glas. Men om det er glas til vinduer, biler, og så videre. Ja. Umådeligt smukt her i Korsør. Lidt sjovt, at der er så mange bakker herinde. Når man tænker på, at det er lige ved kysten. Kender I også det, når man kører ned ad en bakke nogle gange, og bare lader bilen køre i frigear nærmest, og sådan bare suser ned ad bakken, og det kilder helt vildt i maven. Så er det ikke helt stort. Oj, det skal I næsten se det hus, så jeg zoomer lige ind. Gammel bygningshus.
bliver næsten for stort. Wow. Dejlig syn. Nej. Wow. Hold da hele ferien. Det kunne være så soft ice, men det var inde på en campingplads. Kører vi lige ud, så kommer vi til Skalskør og Næstved. Ej, se lige her. Så smukt her. Giver lidt andet indtryk af landskabet end at køre på en motorvej. Men man ser ikke naturen på samme måde. Jeg holder lidt pause en gang imellem med at filme, og så sætter jeg videoen sammen, når det er, jeg kommer hjem. Det vil tage noget tid, men sådan er det. Og så kommer videoen simpelthen op på YouTube, og I må rigtig, rigtig gerne subscribe mig og give en tommel op for videoen, hvis der I kan lide det. Jeg synes i hvert fald, at naturen her i Danmark er gudesmuk. Og vi skal saksus med passe på den. Det er helt stensikker. Så er jeg tilbage igen efter en pause, og vi kører fra Ringsted til Køge, og vi er Gamle Køge Landevej ind til København. Jeg synes, det giver bare lige noget andet. Solen.
gode skær. Der kan man i hvert fald se i skyerne også. Og det skulle være meget, meget smukt i aften. Nå, det var så det, vi måtte se af det. Det er en meget, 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 meget smuk tur, vi har været på. Men vi vidste i hvert fald ikke, at der var så mange bakker i Korsør. Det er egentlig ret overrasket over. Og nå, ja, nu kommer der lige noget, så jeg kan filme. Men det slår ikke Vejle. Nej, det gør det ikke. Vejle og bakker der. Puh, sikke ikke grin, vi kunne få den ud af. Det var så fedt. Det var sgu sjovt. Men ikke krassetræ på dagen. På et tidspunkt, der havde vi lejet en bil og skulle over og hente to store krassetræer. Altså, vi skulle nok have overvejet at tage en kassevogn i stedet for en stationcar, fordi godt nok havde vi lejet en, der godt kunne sparke. Men jeg ved ikke, hvor mange kilo de krassetræer, de varede. Plus, der var en sækkevogn. Ja. Og den haltede bare op ad bakken på motorvejen. Op over Vejlefjordbroen. Det var så pinligt. Men vi kunne jo ikke gøre noget. Det gør vi bare lige igen. Det bliver en kassevogn i længere, hvis det skal være. Ja. Der kan jeg se, at der er en ny Ringstedbane. Ja, eller har sagt, at vi kunne nå at filme af den. Men nej, vi kommer til at køre ind under. Nå. Ja, den er altså så deroppe på broen, nå. Jo, det var en meget, meget morsom og hyggelig tur med to store krassetræer fra gulv til loft. Og det ene, det varede mere end det andet. Ja, vi hyggede os vældig med det. Det må man sige, det må man sige. Det vil jeg slet ikke lyve mig fra. Okay. Nej. Det kan jeg godt. Og på et eller andet tidspunkt, så tror jeg, vi er nødt til at se os om efter et nyt krassetræ. Fordi det er godt nok slidt. Ja, det har sådan set været det. Ja. Så nu skal vi så til at snakke om, hvad for det så skal være den her gang, frem for det, vi har nu. Ja. Nu har Maxi Zoo jo overtaget Pet World butikkerne, så jeg tror desværre ikke, jeg henter det på samme måde, som jeg gjorde ved Pet World dengang. Men så er det jo godt, at jeg har Jekas og kan handle ved. Og der får man i hvert fald god service. Ja. Jeg havde på et tidspunkt købt et... jeg tror faktisk...
det var ikke det krassetræ, jeg har nu, men et andet et ved dem. Og da jeg så skal til at samle det, så i den ene ende af stolperne, der sidder gevinden sådan, så at skruen ikke kan gå i. Og jeg kontakter så Erik, så siger som det er, at den er ravruskende gal. Fordi at hvad det hedder, at det stik, det ikke virkede. Eller den skrue kunne ikke gå i. Så de kontaktede, kattens nummer 1 og forklarede problemet. Og jeg fik tilsendt en helt ny stamme uden udgifter og omkostninger og det ene og det andet. Og så fik vi at vide, at den, der var defekt, den skulle vi bare smide ud. Men jeg var jo så klog. Og give den til min veninde, som godt kunne bruge den. Og jeg tror ikke, hun har den mere. Den har vist til sådan en god dag. Nå, sur for dem. Ærgerlig for dem. Nej. Men jo, igen, så hedder det katten nummer 1. Det må jeg nok erkende. Mega godt mærke. Godt være, det er dyrt, men det er ikke dyrere, end hvis jeg gik over til aktiv kat. De er langt dyrere. Så jeg holder mig pænt til kattens nummer 1. Det er også den, der er bedst. Ja, det synes jeg også. Ellers har jeg aldrig købt det. Har du det? Nej. Ja. Der er jo egentlig ikke så meget andet at sige til det, at det er da mega øv. At det er ved at gå i stykker. I morgen så kan jeg prøve at vise jer, hvad der er galt. Og ja. Jeg håber jo bare, at det kan holde ind til dag, og det skal det kunne. Det skal det bare. Ej, må det ikke også det godt? Jo. Det satser vi stærkt på. ja. Vi har en rigtig lømmel af en Ella-pige derhjemme. Faktisk i sådan en klasse, at hun minder så meget om sin far i frækheden. Det er virkelig, altså det er far op i dag på det punkt. Men hun er også lige så kærlig og sød som sin mor. Ja. Og så er Ella Mus, som jeg kalder hende. Hun er mega bange for fyrværkeri. Er du rigtig rund? Hun er så bange. Og hver gang, der tager vi os af hende. Jeg løfter hende op, og nu så med hende og kæler med hende. Og siger til hende, at der sker hende ikke noget. Og alligevel så er hun så frygtelig bange. Så hun faktisk ryster af det. Mega synd. Er der nogen, der kan give mig et råd til, hvad jeg gør? Og jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Jeg kunne godt sælge hende, hvis det var det, jeg ville. Men jeg elsker det bitte pigebarn. Jeg tror også bare, at det kan tage sig lidt af tilvænning, tror jeg. Ja. Om det kan være noget tilvænningsproces, hun skal igennem.
fordi hun er faktisk født hos mig. Så det burde ikke lige være sådan. Men det er det. Er der nogen, der kan komme med et fif? Fordi vi bor lige ved Bavnehøjhallen, og nærmest bag ved den skråstreg børnehave, der ligger Vesterfængsel. Og det er nemlig der, problemet ligger. Så. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Må jeg ikke sidde og lige skrive under mit kommentarfelt og være sød og følge mig på YouTube. Og meget gerne sprede min YouTube kanal, det må I meget gerne. Og så må I godt give en tommel op, hvis I kan lide videoen. Og så må I have en fortsat god dag. Hej.